Når vi skal bedømme, om vi kan stole på en kilde, er det vigtigt at kigge på, hvem der har lavet kilden, og hvilket formål personen har haft med at lave kilden. I denne film om tendens, går vi tættere på Tinas artikel til Skolebladet. Tina går i 9. klasse og skriver artikler til Skolebladet. Hun er ophavsmanden til avisartiklen om pokalfinalen. Her spillede 5. klasse mod Tinas klassekammerater fra 9. klasse. Der kan være god grund til at spørge sig selv, var hun man helt neutral, da hun skrev artiklen. Om lidt skal kampen begynde. Det kan ikke vare længe, før 9. klasse scorer det første mål. Og Ole lægger ud. Hvor er det flot, Ole. Yes! Sådan, første mål er hjemme. Perfekt scoring! Er Tina neutral? Prøv at lytte til ordene. Hvad er det for en slags ord, hun bruger? Helt vildt heldigt for 5. klasse. Hvordan kunne det ske? Fortjent føring til vennerne fra 9. klasse. Det er min Morten, som laver en super luftredning. Og lad I mærke til det. Tina siger, min Morten. Hun har da vist noget kørende med Morten. Og stadig 2-1 efter den flotte, flotte redning af min dejlige Morten. Eller var den flotte redning mod det, som Tina gerne ville se? Tina har travlt med at skrive. Må hun også skal følge med i kampen? What? Ole får det røde kort? Frida scorer et snydemål. Fej for. Ej, det er ikke rigtigt. De er lige 2-2. Nej, nej, nej. Protest! Endelig lyttede dommeren dem efter. Sådan. Og nu er der kun sekunder tilbage. Ja, det skal blive spændende at se, hvad det hele ender med. Men husk, i kildekritik er synsvinkel vigtig. Det er vigtigt både, hvad kildens ophavsmand kan se, har mulighed for at se, og hvad ophavsmanden gerne vil se. Tendens handler om det, som kildens ophavsmand gerne vil se. Montina fra 9. gerne vil se 9. klasse vinde. Tendens handler også om, hvad kildens ophavsmand gerne vil have læseren til at synes. Montina gerne vil have, at læserne synes, det er fair, at 9. klasse vandt.